Har der blevet lidt røget, hva'? Kan I se noget? Kan I det? Okay, alle sammen gør den her. Nå! Nu er det vist på sin plads, at vi laver en lille hurtig gennemgang af, hvad der skete i Jesu liv. Fordi jeg ved, der er mange af jer derude, der er lidt i tvivl. Hvad fanden var det lige, Jesus gik og lavede? Var det ham, der gik på vandet? Var det ham, der sultede sig selv? Var det ham, der fik stoppet Danmark-Sverige-kampen med pandedommeren en? Hvem er det lige, at Jesus er? Og det fortæller vi jo for det her diagram her, hvor vi langs x-aksen, sproglig, ligesom der har vi ligesom Jesu liv fra fødsel til død, og op ad aksen har vi en graduering, der går fra giganederen til til top svedigt, okay? Nå ja, for dem er der over 40. Top svedigt betyder bare knæhøj karse, okay? Og lige til det. Fordi jeg ved også godt, at rigtig mange af jer udmærket godt kender historien om Jesu liv. Så efter forestillingen siger til jeres venner, jamen jeg vidste jo det hele. Stor Campari. Og det er også fint nok. Det styrer I selv. Men det hele startede med, at Jesus Kristus blev født den 25. december år 0. Og det var det der med de 3 vise mænd og et barn er født i Bethlehem. X-Factor, baby. Ja. Og grundet den dag, så fejrer vi jo juleaften, og det er jo med flæskesteg og and, og det kan jeg kraftedeme godt lide, så det kommer højt op på listen. Der! Igen er du med mig dernede. Ja, og ligesom på Moses tid, så slog man små jødiske drengebørn ihjel. Og Jesus var også jøde, så for at undgå at blive slået ihjel, så flygter de. Og det gør de til Egypten. Og så dør kong Herodes, og kong Herodes, det var ham, der beordrede, at alle jødiske drengebørn skulle slås ihjel. Han dør nu, så nu er det sikkert at flytte hjem igen. Så vælger Jesus så at blive tømrer. Og han får sig en fin lille læreplads i sit fars firma, der hedder Gud og Søn. Og det spiller fint. Så er der en periode i Jesu liv, som er meget, som faktisk overhovedet ikke er beskrevet i Bibelen. Og det er en periode, hvor Jesus er 12 år gammel til sidst i 20'erne. Det står der. Og grunden til, at den ikke er så godt beskrevet, det er, fordi han laver ting, som ikke er så bemærkelsesværdige. Ting, som vi alle sammen har lavet i den periode, hvor vi var 12 til sidst i 20'erne. Og det var jo sådan noget med at ryge lidt hash, ikke også? Og være til Backstreet Boys koncert, ikke? Og nogle af os var det så i sidste fredags. Ej, det er ikke mig, det er en, jeg kender, der hedder Jonathan. Nå, men så i en alder af 30 år vælger Jesus så at blive døbt. Og det gør han af Johannes døberen. Det er meget passende. Men grunden til, at den er placeret så højt, det er fordi Jesus ser en due komme flyvende og tænker, det er sgu da Helligånden. Prøv lige at høre her. Hvis jeg gør sådan her, ikke også? Hvor mange af jer tænker Helligånden nu? 2, 3. Okay, der var nogle stykker. Godt, okay. Kom her, fordi I var så fin. Ja, jeg taler du. How do you do? Okay, det kan godt være, at hun skider ud over det hele, ikke? Men så er jeg herreklar. Okay, nå. Okay, nu kommer vi så til Jesus første store mirakel. Jesus laver vand til vin, ikke også? Ja, han er jo tømrer, ikke? Og skid den der, eller hvad? Nå, okay. Og det vand til vin er jo et super sejt træk, ikke også? Det bliver en kæmpe succes, ikke også? Og i kølvandet af den succes, så tager Jesus på turné, optræder rundt omkring med sit vand til vin show, og han har lært et nyt trick, der er mega sejt. Han har lært, han kan helbrede folk. Hvis der kommer nogen ind, der er spedalske, så kommer de ind, bliver kureret for deres spedalskhed, ikke også? Og hvis der er nogen, der er døde, så bliver de båret ind, ikke? Og så bliver de kureret for deres dødhed, ikke? Og det er jeg selvfølgelig trænet på. Er der nogen her i aften, der lider af dødhed? Ingen? Fint, vi går videre. Okay. Nu når vi så til den sidste uge i Jesu liv. Jesus... Er du okay? Kom. Der er lunger, der ligger på scenen. Nu når vi til den sidste uge i Jesu liv. Jesus tager til Jerusalem i anledningen af påskeferien. Ja, det må have været en afbudsrejse eller en form. Men her ser han
at templet er overfyldt med krammer og plattenslager, der bare vil tjene penge på Guds ord. Og Jesus går helt amok. Han bliver mega sur, og så smadrer han hele templet. Ikke også? Men folk i Jerusalem, de hylder jo Jesus som stjerne, fordi de har hørt alt om det der. De har hørt om vand til vin-showet, de har købt DVD'en, de er nede med det lort, ikke også? Så han bliver jo bare hyldet som kongen. Men myndighederne, de er jo pisse bange for ham, ikke? Fordi de tænker nu er Jesus blevet så populær. Han er simpelthen blevet for farlig. Så nu beslutter myndighederne sig for, at vi vil gerne slå ham ihjel. Dun, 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 dun. Det var mig. Og den havde vi ikke råd til. Okay. Nu må du ikke flyve væk, ven. Kom her. Nu er jeg lige ved at flyve væk. I går så fløj den sgu væk, og så fløj den ned og slog et barn ihjel. Så det var sgu lidt... Gider du tage den her? Gider du det? Tak skal du have. Og så bare... Okay, godt. Nå, hey, rolig. Vi har masser dernede. Okay. Det var så... han kommer til Jerusalem, og nu vil de slå ham ihjel. Nu kommer vi så til den sidste nadver. Og den sidste nadver, det er... I har garanteret set det der maleri, der er lavet over den sidste nadver af Leonardo da Vinci, hvor Jesus står sådan her. Hvad nu? Ikke DiCaprio, Da Vinci, det sagde jeg. What the fuck? Okay. Hvor Jesus står sådan her, ikke også? Og så er disciple på hver side, og så står Jesus i den meget karakteristiske kristne position, hvor han står med armene ude sådan her, hovedet lidt på skrå, meget, meget rolig og klar til hurtigt flad, mens han ikke kommer med. Nå. Men Jesus ved jo godt, at der er en til stede, der vil forråde ham. Det ved han godt, og det er Judas. Og det er netop Judas, der fortæller myndighederne, hvor Jesus befinder sig. Og Jesus, han bliver taget til fange. Han bliver dømt til døden. Og han dør. Men han genopstår til evigt liv. Og sådan fik vi forklaret om den vigtigste person i verdens historie.